Hej, nu står vi lige ved bilen. Wow, dårligt lys der. Bilen er lige her. Hej alle sammen, nu er vi sådan ved sådan et sted, hvor der vi er på vej hen i sådan et sted, hvor der vi har spist før. Og det skal vi så igen, men den er i hvert fald lige her. Det er de her pinke parasoller, det er mega cute. Hej, nu sidder vi her i bilen, og vi er på vej hen og hen min bror, eller de skal lige drikke noget kaffe med mine forældre og mig. Vi hygger sådan, så der er vi sådan et shoppingcenter. Vi skal bare kigge lidt, og det bliver bare rigtig fint. Hej alle sammen, nu sidder vi så i det her shoppingcenter, og vi har lige købt dem her, mig og min søster, sådan nogle små is. Hej alle sammen, nu har vi sådan siddet her og spillet kort med min søster i noget tid. Vi var inde og købe et kort for sådan $2, og det var sådan mega billigt. Så ja, så vi så bare her og spiller Fitmule, ligesom i min forrige vlog, tror jeg det var, sammen med min mor, der spillede vi også på Fitmule. Det er bare et mega sjovt kortspil. Godmorgen alle sammen. Nu er det dag 2 i den her vlog. Men i dag der skal vi så rejse, og vi skal faktisk gå her lige om lidt. Vi skal videre til næste ø, som er Big Island, som giver sig selv, at det er den største ø her på Hawaii. Og det er også den sidste på Hawaii. Og der skal vi være i 5 dage, tror jeg. Og så skal vi så videre til Los Angeles i nogle dage, og så hjem. Hej alle sammen, nu sidder vi i bilen, og min far er lige gået ind for at tjekke ud. En lille time, 50 minutter, 60 minutter. Og så er vi ved lufthavnen, så det er rigtig fedt, at vi skal flyve i 10-tid. Og klokken den er lige nu 7:15. Hej alle sammen, så er vi så i lufthavnen, og mig og min søster vil lige bestille en pizza. På sådan et California pizza køkken, halløj. Så ja, nu vender jeg bare på vores pizza. Og så skal vi ind bare med flyet om en lille time. Sammen nu sidder vi så ude foran den her lufthavn, som vi lige har landet i her for snart en time siden, og så fik vi vores bagage, men så venter på vores forældre, som har hentet, eller skal hente vores bil, som er den, vi sådan har lejet. Hej alle sammen, nu sidder vi så her på Dennis, og det er sådan det samme som IHOP, kan man næsten sige. Og det her med Nick-kortet, så vi skal finde ud af, hvad vi skal have. Hej alle sammen, jeg har lige været i poolen sådan for 10-20 minutter siden, tror jeg, og nu er vi på vej op til vores værelse. Når man kommer ind her den her dør, så går man så op ad den her trappe, fordi det er sådan, det bor øverst. Og så når man kommer op, så ser man så her, og så her er der bare et skab, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg ved ikke, hvad det er. Så man sådan, der kommer man op, så går man sådan herind, og der er så en seng, et toilet her, og garderobe, tror jeg. Og så her er der bare lige en altan. Og så hvis man sådan går ud af værelset igen, så hvis man så lige drejer til højre, så er der et toilet, og man kommer stadig ind derovre. Og så her er der så et nyt kanal, hvor der er sådan en kioskkanal, og så går man sådan, der går man ind, så går man sådan herover, og så er der bare sådan en kæmpe køkken her, rundt her. Og så herovre der er bare sådan en stue, og her er et spisbord, så er der bare altan, ud til sådan noget grønt, og det er ikke så spændende. Men okay udsigt, det kunne være mere. Så der er dem derovre. Så kommer vi så her, hvor jeg kan eftersove. Og det er sådan første sted i lang tid. Det er der følgende ferie, hvor de har haft 6 senge, eller sådan 6 sovepladser. Så sådan her ud. Og jeg regner med, at jeg skal sove der. Skal vi ind og fik gerne, og så var det her, et skrivebord, og nu har vi lidt mørkt. Vi kan gå til noget lys. Så er jeg bare lige tage lidt her. Og jeg ved ikke, giver det. Men det var faktisk det house-tour, hvis man kan sige det sådan. Og det er ret fedt. Jeg er virkelig tilfreds med det her hus. Det er vildt lækkert. Så det er mega nice. Alle sammen, nu sidder vi sådan i bilen, og jeg har ikke vlogget noget tid, men jeg har bare lige gået på værelset og sådan noget, og set YouTube. Så det er ikke så spændende, men nu skal vi bare ud og spise, og klokken den er 7:15.